5, 4, 3, 2, 1, go! Ned på venstre side, har vi en. Nu er du godt stået op på os her. Kommer der. Lige her. Jeg har lige modsat. Jeg står over skyggerne der. Hvor er jeg? Martin har 24 større bagved os, end jeg tror med. En tango ned. To tango ned, to tango ned ved. Godt det der. Godt det der. Du bliver nu råd død, Jens, hvis du dør. Ja. Jeg får lidt mere ned. Jeg tager væggen der, du rykker herovre. Kom så, jeg er min venstre. Ja, har det. Lige frem, lige venstre. Ja. Hvor er jeg venstre lige for venstre? Er der nogen igen? Ja. Er nu igen. Hvad er det, du har den? Ja. Ja, det var mand. Ja, det var mand, der skyder hårdt faktisk. Ja, det var mand. Ja. Hej mor. Fik semi, semi, semi. Også mig, mor! 1! Go! Du render med 4, så. Tre mand ned. Ja. Tre tango ned. Ned til højre! Ned til højre!
Okay, lige ud. Der er en til venstre derinde. Der er en til venstre. Ja. Ja, han er med.